Hej, jeg hedder Aja Norak. Jeg har Naturplanteskolen. Velkommen til endnu et afsnit om permakultur i haven. Dette her afsnit handler om permakultur versus økologi. Det første, man kan sige, det er, at permakulturfolk og økologi er enige om, at pesticider og kunstgødning, det bruger vi ikke. Det næste er så jordbearbejdning. Der er stor forskel. Økologer bruger jordbearbejdning, bruger maskiner, fræser og traktorer. Permakulturfolk siger, dæk jorden, den skal ikke bearbejdes. Så er der tanken om monokultur, og det vil sige en stor afgrøde på et kæmpe areal. Det gør man gerne i økologien. Det gør man ikke så gerne, næsten aldrig i permakultur. Så er der brugen af gylle. Det gør man på langt de fleste jorder, der bliver dyrket grøntsager, også i økologien. Og det gør vi ikke i permakultur. Så er der stordrift, maskindrift. Det bruger man rask væk i økologien, men ikke i permakulturen. Og brugen af enårige afgrøder, vores gulerødder og radiser, det bruger man her. Og permakulturfolk siger, hvad med alle de flereårige afgrøder? Hvorfor bruger vi ikke dem? Når man skal starte op, der kan man hurtigt og let komme i gang, fordi det er de principper, vi kender herovre i økologien. Mens opstarten i permakultur, det er mere krævende, det er mere langsomt. Så det skriver vi lige her. Og så er der vidensbehovet. Og der vil jeg sige det samme her, at der er et ret let vidensbehov over i økologien, mens permakultur er mere kompliceret, er mere velforberedt. Så der er et stort vidensbehov for at komme i gang. Det vil jeg sige er nogle af de elementære ting, der er forskellige og ens omkring permakultur og økologi. Så permakultur kommer fra engelsk og betyder permanent culture, det vil sige permanent agriculture eller permanent horticulture. Og det permanente, det kommer her igennem. For permakultur bruger polykulturer, og det vil sige dyrkningssystemer med mange forskellige afgrøder i et. Og de er regenererende, det vil sige, at de er flereårige, de er mangeårige, og de sørger for, at jorden holdes stille, holdes rolig. Det vil sige, at der kommer CO2, kulstof, ned i jorden igen. Den hænger lige i øjeblikket ude omkring vores planet og giver mange store skader og klimaforandringer. CO2 skal ned i jorden igen i form af kulstof, der er bundet til jorden, og det bliver det med regenererende dyrkningsmetoder. Permakulturen bruger flereårige afgrøder. Der findes 30.000 spiselige planter her på planeten, og vi bruger i øjeblikket kun omkring 150 forskellige enårige afgrøder, og det er til grin mod befolkningerne. Vi går ind for de flereårige afgrøder, som kommer igen år efter år uden at behøve jordbearbejdning. Vi bruger nogle få enårige afgrøder som supplement. Vi putter dem ind imellem de flereårige, men det er de flereårige, som giver substansen i vores madkultur i fremtiden, sådan som permakulturfolkene ser det. Så bruger vi vedvarende dyrkningssystemer, og vi udvikler og forsker i vedvarende dyrkningssystemer. Og det betyder, at vi laver klimarobuste, selvgødende, selvvandende og pasningsfri, altså uden ukrudt, uden andre ting end det, vi gerne vil have. Dyrkningssystemer, som kan holde til den kommende tid, uanset om den bliver store klimaforandringer eller små. Og så laver vi skovhaver. Vi skal lave skovlandbrug. Træer skal imellem de lavere afgrøder, og der skal dyr ind i systemerne. Det bliver også mere robust, det bliver mere alsidigt, og det bliver mindre enheder, hvilket også er godt for vores natur og godt for vores eget velfærd, velvære og sundhed. Så det er nogle nøglepunkter, som permakulturen står for. Og i øvrigt så er der 3 etikker, og så er der 12 principper, og det synes jeg, I skal kigge efter på nettet, og vi sætter også et link på her sidst i videoen. Så det er permakultur i en nøddeskal. Og nu går vi ud og kigger. Der er nogle forskellige ting, jeg kan vise jer herude om de her ting, som vi kan se lige herude i vores have. Så permakultur betyder, at man har noget permanent, flereårigt, længere tid. Så derfor undlader vi at dyrke radiser lige her. Når vi plantede en valnødetræ, det holder i hvert fald i 50 år, ikke også? Så behøver man ikke grave jorden for det.
Så har vi her lavet en pergola. Og der har vi lavet en fast bund i. Og så har vi plantet nogle kiwifrugter opad. Og det er også en vedvarende afgrøde. Den har man i mange, mange år. Og man høster hvert efterår. Man behøver ikke at gøre noget forarbejde. Den passer fuldstændig sig selv. Man skal bare høste. Og de smager rigtig godt, sådan nogle kiwi. Ligesom dem, vi kender, men det er jo en glat skal, så man kan spise det hele. Det er en stor slyngplante, så man får sådan en dejlig miljø også. Rundt om sådan en kiwi-pavillon, som vi har her, der har vi også en hasselnød på vej. Og vi har et kæmpe hindbærbed herovre. Hvis I lægger mærke til det, så er det flereårige planter. Det er ikke radiser, og det er ikke løg, og det er ikke gulerødder. Det er flereårige ting, det bliver større. Og i og med, at det bliver flereårige og større, så er man ikke nede og rode i jorden. Vi lader jorden være dækket af nogle ting, vi kan høste, eller af ukrudtsplanter. Ukrudtsplanter er jo godt for biodiversiteten, fordi det er dem, alle insekterne gerne vil have deres nektar og pollen fra. Så stedet her passer sig selv. Der er ingen pasning ved det. Og det sender CO2, kulstof, ned i jorden ved at være sådan et flereårigt dyrkningssystem. Sådan, så det ikke ender op i himmelrummet, hvilket det gør hver gang en plov er ude at vende et stykke jord, eller en spade er sat ned i jorden, og man vender, så sender man CO2 op i himmelrummet. Og det er ligesom ikke det, vi har brug for mere af. Så prøv at komme med igennem her, vores lund. Her har vi et æbletræ. Mange har små, bitte haver. Og der kan det være en fordel med et æbletræ, der ikke fylder så meget. Det her er en søjleæblesort, som jo giver mange æbler. Til en almindelig familie, der er det måske æbler nok til et efterår. Og de smager super godt. Den står så sammen med den her, som umiddelbart ligner en prydplante. Men det er en forårsgrøntsag. Det er en japansk asters, og der spiser man bladene om foråret. Og man kan også godt spise de her blomster om efteråret. Den er ganske udmærket. Og den dækker jo af. Den giver et robust system fra æbletræet, så der ikke kommer ukrudt, og så der ikke kommer græs ind. For den her, den dækker det hele af. Og der er en symbiose mellem rødderne fra æbletræet og rødderne fra stauden her. Så det bliver et stærkt dyrkningssystem. Så hvis der bliver meget tørke, eller meget, meget vådt, eller meget koldt, eller meget varmt, så står det i en robusthed sammen, de her to-tre plantetyper, der står her. Så det her tiltro til, at de kan klare et hver slags vejrsystem, der kommer forbi. Og det vil sige, at man kan regne med, at man har æbler mange år fremover, og man har en flereårig grøntsag, man kan tage bladene fra. Ja, så har vi en flereårig spinat her, der hedder Stolthenders gåsefod. Den holder de næste 10-15 år plantet i et hyggelbed, der gør den selvgødende, selvvandende og ukrudtsfri. Og bronzefænder kan lave også en flereårig afgrøde. Og så har vi den herovre. Nok en af de eneste kendte flereårige grøntsager, nemlig asparges. Og den har vi plantet i et flereårigt bed, som vi har forberedt som hyggelbed. Opkommet en masse sand i. Vi har jo lærjord her på stedet, så vi har ændret jordstrukturen ved at komme en masse sand i og plantet dem her, så de ligesom kan få rødderne dybt ned. Og man kan se, hvor meget de trives. De er jo simpelthen vokset, siden vi plantede dem her tidligere på sommeren. Og samtidig er der strandkål her, der også har det utroligt godt. De er dækket med tang, så vi undgår, at det vokser til med andre ting, ukrudt, som vi ikke kan bruge. Og så herovre på siden, hvor vi har dækket af med noget flis, der er det altså gået op i noget ukrudt. Men det er jo den lækreste fuglegræs, som man kan bruge til salatskålen. Så det er vi sådan set ikke så ked af. Så det er jo også et bed her, der bliver her de næste 15-20 år måske. Og som vi kan få glæde af hver eneste forår med at høste nogle store lækre asparges. Ja, og så er der hele historien om kål. Kål er jo en vigtig vinterafgrøde. Og kål er for os også en virkelig historisk, virkelig spændende plante, som vi spiser af hele året rundt. Og for os er kål, i permakulturen, er kål mest den flereårige type kål. Her har vi en tysk version af Daubenton-kålen. Vi har engelsk trætkål, der bliver 3 meter høj og 10 år gammel. Og vi har en gammel engelsk kål her også. Vi har en anden, der kommer fra Canada, som hedder kaleidoskopkål.
Vi har i det hele taget 10-15 forskellige flereårige historiske gamle kål, som ikke skal plantes år efter år, men som står her, bliver ved og bliver ved og bliver ved. Høstes lidt om sommeren og meget om vinteren. Og det er jo også en helt anden måde at dyrke på, end på en mark, hvor de skal sås og høstes hvert år, og man dermed skal ud og bearbejde jorden og få ødelagt jordstrukturen, sendt CO2 i til himmelrummet og alle de ting. Der står vores kål her permanent og samler CO2, får det ned i jorden, giver os mad på den nemme måde, hvor vi ikke skal ud og passe og dyrke en hel masse. Og sådan noget som larver, det er ingen problem, for planterne er store og robuste nok til, at de sagtens kan tage en gang besøg af larver. Og så har vi sikret, at vi har mad hver vinter mange år frem. Så er der vores hyggelbed herovre, hvor vi bruger indårige grøntsager som efterårgrød, i stedet for bare at have noget, der står og gør ingenting. Så kan vi jo spise de her ting, der er både kørvel og salatblad. Og så planter vi efterfølgende flereårige afgrøder i sådan et hyggelbed som det her. Og de her ting, og så alt muligt andet permakultur, kan man jo se i de andre afsnit, vi har lavet, som vi glæder os til, at I ser og forhåbentlig tager i brug ude i de mange haver og smålandbrug og overalt, hvor permakultur giver mening.